Kom ind. Ej, skal vi prøve det? Dygtig, Tanne. Det er jo godt så. Og hvad er god det her? Ja. Dygtig, Tanne. Dygtig var du. Dygtig, Tanne. Og hvor er du god. Ja. Dygtig, Tanne. Dygtig, Tanne. Dygtig, hen. Det er godt, Tanne. Ja. Dygtig, Tanne. Der var den, Tanne. Der var du dygtig. Ja, en til. Dygtig, den. Ja. Hvor er det god der, Tanne. Dygtig, den. Det var godt. Ja. Der var du. Dygtig, den. Ja, hvor er du god. Hvor er du god, Tanne. Ui. Ui. Det var godt.